Der er sket noget rigtig flot. Danskerne har fået en anden plads i en ny europæisk undersøgelse, der har undersøgt, hvor mange der har tilbøjelighed til at dyrke sex på første date. Og hele 43% af danskerne, de boller på første date. For mit vækst, det er et sundhedstegn. Altså, det er ærgerligt, vi ligger nummer to. Vi skulle egentlig ligge nummer et. Har det sådan, hvis der ikke er sex på første date, så er der sgu ikke nogen anden. Nej, det er det. I takt med, at det er blevet bedre vejr og mere sommer, er du så blevet mere lummer? Ja. Har I nogensinde knaldet i uniform? Altså, er du mere ude og kigge på damer om sommeren eller om vinteren? Det gør jeg hele året rundt. Det gør jeg nemlig også. Dans samler i gennemsnitlig varer 8 minutter, ikke? Og der kan jeg så sælge jer, at brasilianerne de stikker af med hele 45 minutter. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er vanvittigt, du. Men de er også i topform. Altså, de er i topform, altså. Sådan det er fandme også lang tid, altså. For mig er et sex jo også mere ligesom et håndtryk. Goddag. Ja. Altså, det er ikke noget, jeg lægger noget større pragmatisk i. Det er et håndtryk. Goddag med dig. Kære kvinde, du skal vide, at vi mænd, vi har ingen problemer med, at du har sex med os på første date. Just do it. Lige præcis. Er du altid lummer? Ja, lidt. Det er jo godt i sommervejret at kigge efter stramme mandenumser. Det kan jeg godt lide. Okay. Har du prøvet at bolle udenfor om sommeren? Nej. Var du med over i Ørstedsparken? Ja. Skala fra 1 til 10, hvor lider er du lige nu? Altså lidt tør lige nu.